H.C., en gang Q&A med dig. Er du frisk på det? Selvfølgelig. Magnus Julius Nielsen, han spørger dig om, hvad din bedste oplevelse eller kamp, du har haft for OB, efter du har overtaget posten i målet. Den kamp, der sådan lige stikker tydeligst ud for mig, det er Randerskampen. Og det er det... Det er det, fordi at jeg blandt andet redder mit første straffespark, som bliver sparket på mig i Superligaen overhovedet. Og jeg synes, jeg står i en kamp med en masse fine redninger, og også en del svære redninger. Og selvom vi taber kampen 2-1, så er det en kamp, jeg husker tilbage på, som en kamp med rigtig højt personligt niveau fra min tid af. Så det er en kamp, jeg den dag i dag er rigtig glad for, i hvert fald. Melissa Søholm Thyssen spørger, har du følt et pres som målmand, da du overtog posten efter OC? Ja, selvfølgelig har man det. Jeg tror, at alle spillere, som hopper ind fra en bænkplads til lige pludselig at spille fast, mærker et pres. Man vil jo ikke komme ind og gøre det markant dårligere end ham, der har stået der før en selv. Så det, at det er Olli, der lige står der før mig, det hjælper jo heller ikke på det. Men når man ligesom bliver sat ind i det og finder en ro efter de første par kampe, så letter presset også en smule, og man kan begynde at være den bedste udgave af sig selv. Så spørger Melissa også. Vi har et hav af dygtige målmænd gennem tiden i OB. Hvem er din favorit? Jeg vil lidt nævne to stykker, og det er egentlig blandt andet Sten og Olli. Og det er det, fordi at det er to målmænd, som har været der under min tid, nogen jeg har kunne se op til. Sten og Olli har jo været med til at bygge den målmandskultur, der er i klubben nu. Specielt Sten med hans mentalitet og hans professionalisme og de ting, det har jo været virkelig noget, man kunne lære noget af at kigge op til. Og så er der også en gammel kending, Radek Onyszko, som har lidt polske aner, ligesom jeg selv. Så. Nu vi har været ved OC, så spørger Andreas Loxtermann, vores fan nede i Tyskland. Er du stadig i kontakt med Oliver? Ja, det er så sent som to dage siden, vi snappede lidt sammen og lige skrev, hvordan det gik. Og nu ved jeg, at Olli har været i Danmark her, fordi han har haft lidt problemer, men ja, vi holder kontakten ved lige. Vi har en rigtig god gruppe, mig, Mande og Olli, som vi holder ved lige. Andreas, han spørger også lidt i forhold til det her skifte, Oliver han har taget, hvor han bygger på med noget udvikling i tiden, inden der kommer lidt spilletid. Hvordan er du som type? Vil du også have tålmodigheden til at skifte til en klub, udvikler der, inden der er spilletid? Eller har du spilletid frem for alt? Det ved jeg ikke. Hvis man kigger på Olli, så synes jeg jo, det er personligt en sindssygt spændende kontrakt, han har tegnet i forhold til den gameplan, der ligesom er lagt for Olli. Jeg er godt klar over, at Olli han havde... det tror jeg, man håber på selvfølgelig til at starte med, det der med, at man kommer ned, gør det godt og viser sig frem, og så får spilletid hurtigst muligt. Det er jo hans plan, går ud fra. Og jeg ved, og jeg har snakket med Olli, jeg ved, der er en plan for, hvordan Olli han skal overtage tronen dernede. Det er jo ikke for sjov, man skriver 5 år, det er jo fordi, der er en plan. Og jeg vil sige, at så længe der er en plan, man ligesom kan følge, så har jeg øjnene op for det. Det er jo også den kontrakt, den første kontrakt, jeg tegnede i OB, det var også med en handlingsplan, som gik ud på, at man i sidste ende skulle spille hver weekend. Og det er jo spændende at være med i sådan et forløb, selvom at man, når man ikke spiller, gerne vil spille hver weekend. Christian Bøgh Winter, han spørger, det kan være, den er svært at svare på, men måske du bliver klogere senere. Sidder Joel Kings frisyre altid skarpt? Nu har jeg kun set ham i 2 dage. Jeg synes, den ser skarp ud af en 21-årig australier, så nu må vi se. Og så slutter jeg med et lidt mere seriøst spørgsmål. Hvad vil det betyde med en pokaltitel? Det vil jo være helt fantastisk at kunne komme ind i sin første sæson og ikke rigtig at have bidraget med noget til lige pludselig at kunne bidrage med den første pokaltitel i, nu må du rette mig, 17 år eller deromkring 15. 15 år, ja. Så det vil være kæmpe, kæmpe mål at kunne sætte kryds ved. Og Kasper Brunsvig Winkel, han skriver, hej H.C. Hvilken person har haft størst indflydelse på din karriere? Der er ikke rigtig nogen tvivl om, at min kære målmandstræner Lars Bjerring, han har jo... Jeg har jo kendt ham i næsten 7 år nu. Vi startede i Nordsjælland, hvor han var målmandstræner. Jeg spillede i Nordsjælland der, og han flyttede til OB. Og det driller han mig stadig lidt med, at det er lige meget, hvor han skifter ind, så skifter jeg med. Men indtil videre har han jo været god nok. Og Lars har jo betydet sindssygt meget for min karriere, min målmandsstil.
vi følger jo alle sammen OB i Lars' målmandsfilosofi og tror 100% på den. Og udover det, så fungerer han jo også som en mentaltræner for ikke mindst mig, men også de andre målmænd. Og har bare givet mig en hel masse redskaber til, både i hverdagen personligt og ikke mindst på fodboldbanen, og klare mig bedst muligt. Inger Bie, hun skriver, hej HC. Hvad er dine mål og drømme for fremtiden, både på kort og lang sigt? Hilsen Inger. Det er et godt spørgsmål, fordi jeg har det sådan lidt, som person, så er en der tager en dag i gang, så jeg har svært ved at sådan, sige, hvad vil jeg gerne om 5 eller 10 år. Personligt så holder jeg med Liverpool og har altid godt kunne tænke mig at komme ud på en af de helt store adresser. Det vil være et kæmpe, kæmpe succesrigt mål, hvis man kan kalde det. Og ende op i Liverpool, men det er jo også, nu må vi tage en dag i gang, og det er jo sådan, jeg har det, og sådan, at jeg ved, at jeg kan præstere bedst muligt. Hvilken redning er i din optik den vildeste, du har lavet i Superligaen? Jeg synes faktisk, at en af de bedste redninger, jeg har haft, det er min kamp nummer 2 eller 3 mod Lyngby. I den sæson, jeg stadigvæk var reservemålmand, der kommer ind og får en kamp, som hvor Emil Kornvi sparker fra 35-30 meter, tror jeg. Med rigtig sent view for mig. Jeg ser den rigtig sent, men får reageret helt ned i højre hjørne. Og det er sådan en, hvis man selv er målmand, så ved man, hvor svært de kan være, og hvor svært de kan være, det der med, når der står nogle forsvarsspillere og blokker ens udseende. Så det var en sindssygt god redning i min optik i hvert fald. Mathias Frydendal, Weber Pedersen skriver, goddag HC. Hvilken effekt eller forandring har det haft på dit liv som professionel fodboldspiller og som privatperson efter overgangen fra reserve til etableret første målmand i en så traditionsrig klub som OB? For mig, der rent personligt, der har jeg jo skulle optimere nogle steder. Sådan er det, når man kommer op og spiller på et endnu højere niveau, så bliver man nødt til at vinde de sidste procenter for at kunne følge med og for ikke mindst at kunne gøre en forskel. Så rent personligt og rent livsstilsmæssigt har jeg optimeret på de punkter, som jeg føler har kunne gøre en forskel for mig. Og også, jeg har haft en kæreste igennem de sidste et halvandet år, som ligesom har været med til at hjælpe mig, så på den måde har det jo ikke været den store ændring rent personligt. Vi har det sindssygt godt hjemme, og jeg har det sindssygt godt på banen. Jeg er bare glad og tilfreds og er klar til at bidrage og yde en hel masse for OB. Hvad er det, du er optimeret på? Jamen det er jo sådan nogle ting som at lægge nogle rutiner og nogle vaner, som for eksempel mad og sengetider og sådan nogle ting. Ikke at det ikke har været det før et fokuspunkt for mig, men det er bare sindssygt vigtigt, og det er noget, man ikke skal undervurdere. Det har jeg i hvert fald fundet ud af, at her i min seniorkarriere, at der er nogle ting, man bliver nødt til at optimere på, hvis man vil stå som første målmand og ikke ligge som tredje målmand eller anden målmand for den sags skyld. Så det handler om hele tiden at holde sig skarp på de punkter der. Nicolaj Bertelsen skriver, hey HC, hvilken kamp har haft den største betydning for dig, hvis du ikke må vælge din egen debut? Jeg tror sådan, der er lidt to kampe. Jeg vil sige, Brøndby-kampen og Randers-kampen har vi været igennem i forhold til det der med, at det var der, jeg følte, at jeg ligesom for første gang virkelig bidrog og viste, hvad jeg kunne. Og derudefter, der vil jeg sige, at Brøndby-kampen, det var for det første var det jo en sindssyg fed kulisse, som Brøndby kan skabe, og vi havde en hel masse fantastiske OB-fans med til at gøre den kamp sindssygt fed som spiller. Intens kamp, som jeg er stolt over, den ro, jeg havde i kroppen, og i forhold til det der med at spille på Brøndby Stadion, kan jeg godt være sådan lidt altså, der kan være en intens stemning, og man kan blive sådan opredet og sådan nogle ting. Så jeg hele kampen igennem var mit mål ligesom at kunne holde fokus og holde en ro i kroppen, som gjorde, at man ligesom var klar til at yde nogle gode aktioner. Og det synes jeg, det er jeg rigtig glad for, at jeg lykkedes med i hvert fald.